Kunne man tage sådan en i stedet for? Ja, tag den store. Følelsen af at være kvinde, hvad er det for en følelse? Fordi er det ikke følelsen af at være et helt menneske, eller hvordan er følelsen af at være en mand, ikke også? Det er den følelse om at være tilpas i den krop, du har. Hvad er det så, der gør dig til kvinde? Fordi for mig, der er det, at jeg ikke fungerer på testosteron. Det er vigtigt for mig, at jeg ikke får min testosteron, at jeg får min østrogen i stedet for. Fordi ellers så kan jeg ikke leve. Hvornår er man kvinde? Er det på grund af hormonerne? Er det operationen? Er det før hormonerne? Hvad er det for mig, som sagt? Der er det vigtigt, at jeg ikke får min testosteron. At jeg får det erstattet med østrogen, fordi jeg kan ikke fungere på testosteron. Og hvis det er østrogen, der gør, at man er kvinde, så er det det, der får mig til kvinde. Og så også, at jeg ser mig selv som en kvinde. Men det er vigtigt for mig med den mere fysiske del af det. Jeg sprang først ud sidste år faktisk, med støtte fra min kammerat. Det går meget stærkt. Jeg sprang ud offentligt til Pride sidste år ved at crossdress. Så gik jeg i høje hæle i 11 timer. Det kunne jeg mærke 3 dage efter. Midt i 7. klasse, hvor jeg får erklæret Asperger. Jeg tror, hvor jeg tænker tilbage nu, der tror jeg, at de symptomer, de har set som Asperger-symptomer, også er kommet netop på grund af min indelukket, den isolation, jeg har lukket mig ind i, som følge af at være født i en forkert krop. Men jeg er glad for, at der er en forholdsvis okay accept af transseksuelle mennesker, når vi sådan snakker hverdagsmennesker. Jeg tror, det er de færreste, der sådan rigtig ved, hvad det indebærer, og hvad det er. Men der er en forholdsvis god accept og sådan noget. Jeg får den tit. Jeg får den rigtig, rigtig tit, for eksempel med, at jeg synes, jeg var så stolt af dig, og jeg synes, du er så stærk, og så kommer den med, at jeg synes, det er fedt, du gerne vil være en kvinde. Så må jeg lige stoppe folk der og sige, prøv at høre, det er ikke fedt. Jeg gør det, fordi at ellers så havde jeg slået mig selv ihjel. Vi er derude. Det er ikke noget, jeg har valgt. Det er noget, jeg er. Jeg har gået med selvmordstanker næsten hver evig eneste dag siden, at jeg sådan, jeg vil sige, det må være havde i snart 15-16 år. Ej, mere end det. 20 år
har jeg gået med selvmordstanker hver næsten evig eneste dag. Og det blev simpelthen for meget på et tidspunkt. Jeg blev nødt til at finde ud af, hvad det her det var for noget, hvad det var for noget med, hvorfor alt det der genderbinder, hvad det var for, hvorfor jeg var så interesseret i det, og hvorfor det betød så meget for mig. Det var altså først i januar 2013 eller sådan noget, at jeg begyndte at kigge ind til det. Og så sagde det faktisk til min mor først. Det tog mig 3 søvnløse nætter at samle mod til det. Det var hårdt. Kom hun hen og satte sig, og så sagde hun, det forklarer en hel masse ting. Og det er jeg da ret sikker på. Jeg er ret glad for, at hun har taget det på den måde, og jeg er også ret sikker på, at det har forklaret en hel masse vejen. Men det har ikke været nemt efterfølgende. Fordi jeg har lidt på fornemmelsen af, at hun måske har følt, at hun har mistet en søn. Og så har hun lidt måske glemt den der idé med, at hun måske har fået en datter til gengæld. Så jeg lige i vinduet. De er virkelig fede. Jeg er meget stolt af min stemme. Den lyder jo sådan set ikke oprigtigt sådan her. Selvom det ligger i alle mænd faktisk at kunne snakke sådan her. Jeg startede simpelthen med at... Fordi jeg nemlig er meget musikalsk. Jeg synger rigtig meget, som sagt. Så startede jeg med at gå op i falset, og så simpelthen, fordi der ændrer du din resonans. Og så bare pitch ned, holde resonansen, og så bare pitch ned. Og så give det mere luft og mere stemmeklang, i stedet for den her sangklang. They call me the wild rose, but my name was Eliza Day. Why they call me it, I do not know, for my name was Eliza Day. The first time I saw her, I knew she was the one. She stared in my eyes and smiled. I 2012, der døde min far. Han døde af en blodprop i hjernen. Det var simpelthen hans dødsfald. Det var den trigger, der ligesom gjorde, at jeg begyndte at tænke over mit liv. Hvem jeg er som person. Hvad har jeg brug for at være? Hvem er jeg? Ja. Og det bliver jo nødt til at granske på det plan, hvor man simpelthen fjerner alt identitet, man fjerner ens køn, og så tænker på, hvem er jeg under alt det kød og hud. Hvis jeg også dør på det tidspunkt, hvis jeg også dør i midt-50'erne af en blodprop, hvad har jeg så oplevet? Hvem har jeg så levet overhovedet, ikke også? Hvor langt er jeg kommet i mit liv på det her tidspunkt? Og det var simpelthen det, der fik mig til at begynde at tænke over det. Så på den ene side, så er jeg sådan glad for, at jeg begynder at tænke over det. På den anden side, så er det rigtig, rigtig træls, at grunden til, at jeg kunne gøre det, det var faktisk min fars død. Det er jo... Hvordan har du det med, at han aldrig mødte det rigtige dig? Jeg har det virkelig skidt med det. Det er... I og med, at jeg aldrig har mødt min far som mand, så er det svært for mig at få den accept fra ham af, fordi han er der jo ikke mere. Og det gør mig rigtig ked af det. Han har kendt mig hele sit liv, ikke? Og når man så siger, som man siger, jeg er sgu nødt til at fortælle dig noget, altså. Jeg føler mig ikke som en mand. Hvis min far hørte det, så ville han sgu blive ked af det. Det er den der skjulte depression, som folk ikke ser, som ligger gemt i en, som jeg så tydeligvis lider af, ikke? Den der apatiske håbløshed, så sådan sniger sig ind på dig efter 2 dage alene, og så dør du bare, altså emotionelt, du falder fuldstændig omkuld af. Altså. Jeg kan selv ikke tage det. Men jeg sidder alene hjemme. Mit hjem, det for mig føles som et fængsel, jeg selv har nøglerne til, men ligesom ikke kan komme ud af.
det hele falder bare sammen, går i stå og sådan noget for mig. Så. Men jeg er til gengæld sådan en person, som når jeg så kommer ud blandt mennesker, så smiler jeg meget og er rigtig op på dupperne og sådan noget. Men når jeg kommer hjem på rock bottom. Så tager vi det. Hun har sådan en, hvad hedder doven i skulderen. Fordi at der er det her, hvis du kan få kigget nok på det til detaljerne. Så er det sådan, jeg så ud engang. Og der er også mit gamle navn på, og det er jeg meget. Ja, det bryder jeg mig ikke om at snakke om til hverdag. Altså før jeg begyndte at transition, der blev jeg kaldt mugge i næsten 12 år. Noget af det første, jeg gjorde, det var at fjerne eller untagge alle billeder på Facebook af mig overhovedet. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan ikke lide, de er der. Jeg kan ikke lide at genkende mig selv på de billeder, fordi det er ikke mig, der sidder der.
Ja, børn. Og menstruation og graviditet og sådan nogle ting. Nu er det sådan, at jeg ligesom føler, at jeg har misset ud, eller har mistet, eller aldrig oplevet den del af at være kvinde. Men nu hvor jeg tager de der testosteronblokerende piller, så i løbet af 6 måneder, jeg har taget dem i et år, så bliver jeg steril. Så jeg kan faktisk ikke få børn mere. Det er derfor, der er nogen, der ligesom sætter sperm ved side, for eksempel. Så nej, det er jeg ikke interesseret i. Fordi for det første, så er det for dyrt, og for det andet, så har jeg ikke lyst til det. Men jeg vil rigtig gerne have børn. Børn er... Det ved jeg ikke. Altså, der var et eller andet, som... Det ærger mig lidt. Det er godt, man kan få bonusbørn. Det er sørgeligt. Til et vist punkt. Men der er bare nogle ting, man kan, og nogle ting, man ikke kan. Så må man leve med det. Sådan noget som ikke-syge kvinder, for eksempel. Det er jo faktisk mandlige fostre, der ikke kan optage testosteron. De har Complete Androgen Insensitivity Syndrome. Det er jo, betyder, at de ikke kan optage testosteron, og så vokser de så op som kvinder. De er så heller ikke få ægløsning, blive gravid eller menstruere eller noget som helst. Men de har til gengæld været kvinder fra de var helt små. Og nogle gange, hvor jeg tænker sådan lidt, at det gider over mig, men så tænker jeg sådan lidt igen, så kunne jeg jo lige så godt bare have haft 2 X-kromosomer, ikke? Men det skulle ikke være sådan. Watashi no kawaii ningyo tsutekiru kimono kisemashou. Watashi no kawaii ningyo suteki na obi ageo. Watashi no kawaii ningyo tsutekiru kimono kisemashou. Watashi no kawaii ningyo suteki na obi ageo.